Jeg hedder Mads, 21 år. Altså, jeg er født og opvokset på en gård, så selvfølgelig er det her, det har jo altid været i blodet at være herude. Jeg har altid lært for drenge af, at man skulle arbejde for tingene, og jeg kan godt lide at bruge mine hænder. Det synes jeg, det gør jeg i landbruget indtil videre, og det vil jeg nok ikke ændre på noget som helst. Jamen, her fra Torslund Maskinstation, lige nu her, der kører vi gylle ud, og vi er sådan et rimelig godt team, der sådan arbejder godt sammen. Så ruller vi slanger ud og gør klar til udlæggeren. Jamen, jeg håber da, at de er godt tilfredse med det arbejde, vi laver. Og altså, nu kører vi for de samme kunder hvert år, så jeg tænker da ikke andet, at vi laver et fornuftigt stykke arbejde, som man kan være stolt af.